Jeg synes, det er fantastisk, både vigtigt og spændende, at man samler så mange unge studerende over en uge og går en innovativ proces, men kobler det op imod den virkelige verden, altså virksomhederne, også her OUH, som har været med nogle gange nu, og det med at få skabt connection imellem den viden, uddannelse, idérigdom, I er besiddelse af som unge mennesker, studerende i vores by, og så de virksomheder, som har brug for den, og som jo er på forkant med teknologisk udvikling osv., men kalder på behovet for sådan noget, som I har. Men lige så vigtigt er det jo også, at vi prøver at udvikle en by, der gør, at når I er færdige med jeres studier, I så også har nogle jobs at komme ud til. Og det kan man jo sammen i sådan en proces skabe forudsætning for. Ja, der var måske noget, vi ikke har tænkt over her i virksomheden. Yes, lad os videreudvikle det. Hvad med at komme ud i noget praktik ved mig, så vi kan prøve at arbejde sammen omkring den teknik, du har her, så kan vi bruge det. Og der er sygehuset jo meget, meget stor virksomhed, stor vidensvirksomhed, stor teknologivirksomhed, som har et net ud til rigtig mange betydningsfulde underleverandører i vores region her. Og det setup er meget, meget vigtigt. Og så er vi jo center for velfærdsteknologi, robotteknologi, og vi er nu også ved at udvikle specialiserede teknologier for førerløse fly og lignende. Og så er vi jo en kæmpe stor gartneribranche her. Og hvad har gartneri med jer at gøre? Jo, gartnerier, der klarer sig i dag, er utrolig innovative og meget teknologiske og udvikler nyt udstyr på mange forskellige måder. De bruger også robotter i stakkevis, men også teknologier til at klippe planter, til at styre lys og alle de her ting. Altså på den måde blandes al viden i dag på en meget mere konkret måde, og det, der er vigtigt for os, det er, at vi tager afsæt det, vi i forvejen er gode til, og gør det endnu bedre, så vi har nogle styrkepositioner i vores by. Ikke alene for vores egen skyld, men også for det her samfunds skyld skal vi gøre det. Fordi skal vi klare os ud i verden og den stadig stærkere globaliseret konkurrence, så skal vi bygge videre på den viden, vi har på et højt niveau i forvejen, og på et højt velfærdsniveau i det her samfund. Så vi har nogle styrkepositioner, og hvis vi er kloge sammen, det kan I hjælpe til med, så kan vi blive endnu bedre.